Hej YouTube. I dag vil jeg gerne vise jer, hvordan man laver et profilbillede til jeres YouTube-kanal. Først skal I jo have et billede. Man kan også bare selv tegne et eller andet billede. Jeg finder det ud. Så finder I bare et eller andet billede, eller lige nu tegner jeg bare et. Ja, det var lige forkert. Men I skal selvfølgelig have en YouTube-kanal for at kunne gøre det. Så har jeg lige tegnet et eller andet random. En eller anden random ting. Og så gemmer man det. Jeg gemmer det under billeder. Sker det bare et eller andet. Så går jeg ind på internettet. Så går jeg selvfølgelig ind på YouTube. Okay. Nu er jeg så inde på YouTube. Så klikker jeg min kanal. Og så går man herop. Og så klikker man på den der blyant. Altså opvinds ved det der lille slags billede her. Profilbillede. Så klikker jeg på penslen der. Så klikker man redigere på YouTube. Eller Google. Ja, sådan. Så skal man så uploade til billedet, så vælger du billedet. Så hvis du er gemt under billeder, så finder du det selvfølgelig under billeder. Så tager du det billede, og sætter det derind. Men jeg gider ikke lige at bruge det billede, så jeg finder lige et andet et. Jeg finder det her, så klikker jeg åbn. Så kan du gøre sådan her. Så finder jeg, så klikker man brug som profilbillede. Så skriver man bare en lille kommentar. Så klikker man del. Sådan, så var det. Så går der lige lidt tid før det kommer herop og sådan noget. Ja, det var så det. Tak fordi I så med. Jeg håber I vil subscribe eller like videoen. Altså, subscribe min YouTube kanal. Den hedder Ville Gaming. Det kan jeg selvfølgelig også se. Og det var bare det. Hej. Tak fordi I så med.